Eller så vi gør ikke mange likes. Fordi Jakob han er i TikTok, og Hassan han er også i TikTok. Tak. Han er rigtig god dreng. Jeg kan godt lide at please give likes. Please. Skal du den? Ey, zamona ta vi zamoni voyeta to. Vi zamoni. Ey, vi zamoni, vi zamoni. Hi, hi. Hi, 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 hi.